Sådan. Værsgo. Fuck laver du? Godt, mand! Fuck laver du? Det er godt nok lang tid, Frederik har været væk. Skal jeg ikke lige gå og tjekke ham? Det er lige meget. Han er sikkert bare ude og hente bolden. Nej, det kan jeg gå lige og tjekke efter. Frederik, hvor er du? Hey, så meget, kom. Hvad mener du? Hvor Frederik? Bro, han er død, kom nu. Nej. Jo, nej, kom. Hvorfor lever du? Fuck! Kom. Frederik! Nej! Hey, Frederik! Nu skal vi lukke kisten. Frederik! Er du så smart? Så nu. Jeg skal den sidste ting. Hvad skete? Frederik, han skrev til mig. Hvordan er det muligt, at han er død? Jeg ved ikke, han skrev til mig. Må jeg se? What the fuck? Skal vi gå hen i aften? Nej. Kom nu, vi tager din bror med. Okay, fint nok. Jeg skal nok sige det til ham. Okay, vi ses. Så. Så han. Sæt sig mig. Jeg skal den sidste ting. Hvad skete der? Frederik, han skrev til mig. Det er muligt, han er død. Jeg svær, vil du gerne se? Okay, kom med det. Prøv at se. What? No way. Vil du gerne med i morgen med mig og Valdemar? Okay, fint. Okay, så med. Okay. Men lad os lige sove lidt, Yes. så det ikke bliver fast i morgen. Hej til morgen. Så. Er I klar til i dag? Ja. Ja, kom. Kom. Let's go. Jeg tror, jeg ser her. Hvad slut? Hvor er det? Jeg tror, der er en dør lige foran der. Gå ind. Nu er vi her, Gud. Kom. Er der nogen, der har lys? Det er mest blæsbuk. Yes. Den er lige her. Okay. Kom, Gud. Skal vi gå ind? Nej, det bliver for meget info. Okay, vi går hen, kom. Kom, lad os se, hvad der her, kom. Kom med ham. Nej, jeg kan ikke. Ram, hvor er du? Bro, hvad skete der med lyset? Tænd lige din blitz. Lige her. Og kom, skru ned til lyset. Her er lyset. Tænd lige lyset. Ja, her. Det var her, hvor du så ramte sidst. Kom, lad os lige ned. Ram, hvor er du? Kom. Hvad skete der med lyset igen? Skal vi gå hen og tænde lyset? Jo. Nej. Det er Ram. Hvad skete der med Ram? Han har ikke nogen puls. Han er død. Hvorfor dræbte du Ram? Fordi I dræbte mig. Men I kan ændre, hvad der skete for 5 år siden, da jeg døde. Hvordan kan vi ændre det her? Ved at gå igennem den her portal. Skal vi gøre det? Vi har ikke nogen andre valgmuligheder, så dræber han os. Jo, kom. Okay, kom. Vi er 5 år tilbage i tiden nu. Kom, vi skal ændre dem nu. De er lige derovre. Kom, vi skal over til dem. Okay, kom. Hey gutter, skal vi spille? Ja.
Valdemar. Er I klar, gutter? Ja, kom. Ja. Kom og hent den selv. Nej, Hey gutter, vil I gerne hjem til mig i dag? Ja, vi kan aftale en eller anden. Hvem fuck er det derovre? Det mener du dig? Der er ikke nogen derovre.